Der er bare det specielle ved Jacob, at han har en energi, som smitter, og det er en gave, altså. Det er bare en gave at arbejde med ham. Copenhagen Bombay præsenterer en mega sej roadmovie for de allermindste. Tiger og tatoveringer. Det her er ikke bare blive en fin tatovering. Han har så meget erfaring både i livet og arbejdsmæssigt, men når han... men det er som om han går til... Han har i hvert fald gået til den film, jeg har lavet, som et... som et meget ungt menneske, eller et nærmest et barn. Der har ikke været begrænsninger, eller det har været... Ej, hvor er det spændende, det er en helt ny verden, hvor det er bare åben for det hele. Det har da godt nok været rart. Du skal jo slet ikke bo med sådan en som mig. Du skal jo bo med sådan nogle forældredimser, du ved. Sådan en... En rigtig far. Ja, præcis. Og en mor og en storebror. Sådan nogle hænger jo altså lige på træerne, vel? Han har virket som om, han er blevet enormt inspireret af vores samtaler. Og kommet og gået hjem og knoklet på for at finde en løsning, som passede til filmen og som jeg blev glad for. Og det har været en fantastisk fed rejse med Jacob på musiksiden, og det er blevet 100 gange federe, end jeg turde håbe på. Og den musik, vi er kommet frem til på filmen, får helt vildt meget ros. Folk de nævner dejlige film, du har lavet, og fantastisk musik. Det synes jeg var rigtig fedt. Jacob worked with us composing music for Peking Express that we showed on SBS, and I found him very nice to work with and a very versatile composer. Jacob is inspired by all the great composers. Jacob is all of those together, mixed in with a modern influence. It's perfect, you know, you cannot ask for more with a composer, to be so relaxed and so friendly and no stress, and but gets the job done and gets it done better than what you expect. So Jacob Moth is the guy for a movie project. And a great thing about Jacob is if you have an idea in your head about a theme or some music, Jacob can work with all instruments. He can work with an orchestra, he can work with electronic music, pretty much everything. What's important to Jacob is that he uses actually live instruments, and so it's a naturally sounding score. Good luck tonight! All right.
det, der gør ham super spændende, det er hans evne til at komponere, hvor han kombinerer de her forskellige musikformer, så det bliver nogle musikalske hybrider, man som ikke har hørt før, og alt sammen i den bedst tænkelige kvalitet. En anden super vigtig ting for en komponist, det er jo at levere et professionelt produkt til tiden. Og også her er Jakob super stærk. En aftale er en aftale, og der bliver leveret det, man har aftalt til tiden. Og det er jo sjældent, man kan kombinere den professionalisme med at være kreativ og nysgerrig.